Velkommen til ØTV Bornholm. I dag er jeg taget ned til Rønne og i Eriksens gård, og jeg har fået fat i en, der hedder Camilla, som hjælper, eller hvad er du hernede, Camilla? Goddag. Hej, jeg er museumsmedhjælper. Du er museumsmedhjælper? Ja. Og her står vi i den fine stue, eller hvad er det? Ja, jamen det er den fine stue. Det var her Eriksen-familien tog imod gæster. Ja. Og ja. Hvor alle de hygger sig og alt det der. Ja, og det er også derfor, klaveret står herinde, fordi så kunne man jo underholde sig med klaver eller med sang. Ja. Og kortspil og det var der jo meget ud dengang, ikke? På det tidspunkt, ikke? Altså. Jo, altså dengang den måde, man underholdt sig selv, det var jo ofte med musik eller digte, og særligt i huset her, hvor der jo kom mange kunstnere, Zahrtmann blandt andet. Kom her. Ja, Christian Zahrtmanns søster var jo gift med den ældste søn, Christian Eriksen. Så han kom meget i huset her, og det samme gjorde Holger Drachmann, som gik på Kunstakademiet sammen med Christian Zahrtmann og var vanvittigt forelsket i Christian Eriksens lillesøster Wilhelmine. Okay. Blev de gift, eller hvad? Ja, de blev gift ganske kort i hvert fald. Ja. Da Wilhelmine var 16, så blev Holger Drachmann og efter sigende Christian Zahrtmann begge galopperende forelskede i Wilhelmine. Og Holger Drachmann ville meget gerne giftes med hende, men fik først ikke lov. Og når han endelig fik lov, så blev de gift, og de fik en datter sammen, Eva. Ja. Og var gift i små 3 år, før de blev skilt. Okay. Det fik hun lov til af sin far. Ja. De var ikke lykkelige sammen. Nej. Han var ikke bygget til ægteskab. Nej, okay. Nej. Men her har I har jo sådan, at for bellerne kommer med. Det er ikke kun for de voksne. Ja. I har nogle dejlige kufferter derhenne, hvor bellerne kan få lov til at tjekke på og gå og lave ud både i haven og inde her. Og det er en ting, vi har alle steder på Bornholms Museum. Okay. Der skal man lede efter det, vi kalder de røde kufferter. Ja. Og det er børneaktivitetskufferterne. Og de er selvfølgelig forskellige alt efter, om det er på Bornholms Museum, eller om Ilstedgård, eller om det er hernede. Ja. Og her så handler det selvfølgelig meget om haven. Ja. Og det er med at få børnene ud og finde insekter og dufte til blomster. Og altså det er jo godt for Bella at komme ned og få lavet lidt, jo ikke? Jo, det er det. Helt bestemt. Altså bare sige det, hvor man skal finde ud af, hvor de forskellige ting er henne. Ja. Så er vi en lille billedskattejagt, hvor man kan rende rundt og finde de forskellige fotografier og billeder, vi har. Ja, her ingen får, ikke? Ja, altså, lige præcis. Ja, der kan man sige det, så skal man finde det billede der. Ja, det handler så om farverne i huset, fordi noget, man lægger mærke til, når man kommer ned i Eriksens gård, er også, at alle rum har hver sin farve. Det har jeg også godt lagt mærke til. Og det havde de også originalt. Ja. Så det er jo også sjovt for børnene at lægge mærke til, hvor meget farve der egentlig var i huset. Ja. Vi går fra den fine stue og så hen til, hvad bliver vi kommer til nu, når vi kommer videre? Ja, hvis vi går til højre, så kommer vi jo ind i et soveværelse. Ja. Og det er også det, vi kalder Wilhelmines værelse, fordi her står rigtig mange ting, som Wilhelmine Eriksen ejede. Ja. Blandt andet dukkesengen der, og den lille børnestol. Er det en belleseng eller en voksenseng, du har der? Det er en voksenseng. Det er en voksenseng. Og der lå 2 i? Der kunne godt ligge 2 i, som man kan se her. Så er det en udtræksseng. Så hvis man trækker den hele vejen ud, så kan der faktisk sove en hel familie her. Ja. Og nu lægger man måske mærke til, at den er ret kort, og tænker, de var ikke særlig store dengang. Det var de, men helt så små var de heller ikke. Nej. Men dengang, så sov man siddende. Ja. Og det var derfor, de har så mange bælle. Dem, der boede her sidst, var det Eriksen, eller hvem var der boede der her sidst? Det var Eriksens familie. Og hvor mange børn havde de? Jamen, familien Eriksen havde 12 børn. Ja. Og den ældste, som sagt, det var så Christian Eriksen, der arvede huset. Ja. Og hans datter arvede jo så efter ham. Ja. Og det var så Elna Eriksen, som overtog huset, og i sidste ende i 1950 solgte det videre til Bornholms Museum. Okay.
Så det har været i Eriksens familien i 3 generationer, før det så blev museum. Museums. Og det blev i 1950 blev det solgt til som museum. Ja. Så og vedligeholdt. Ja. Mange flotte billeder, og selvfølgelig også kristenbilleder, kan jeg sige. Ja, altså religion, det var jo en enormt stor del af livet dengang. Og også for de kunstneriske og intellektuelle. Ja. Der var religion og kunst nærmest uadskilleligt. Og det kan man også se forskellige steder, der hænger billeder af religiøse motiver, og der står en skriftestol inde på Zahrtmanns værelse. Ja. Altså, religion var en vigtig del af livet dengang. Ja. Og det flotte kjoler, de har herinde, der er både den fine og... men de var flotte, de kjoler dengang, var. Det var de, ja. De var jo lavet til at holde. Ja. For sådan en kjole, den byttede man jo ikke ud. Den skulle jo gerne holde resten af livet. Og hvor ofte bliver den vasket, tror du? Det er et rigtig godt spørgsmål. Og her kommer vi ind i jeres flotte forretning nede på Eriksens gård. Ja. Ja. Det er en gammel dagligstue. Det er en gammel dagligstue, der har været her. Som så er vores, hvad kalder man det, vores butik, vores indgang i dag. Ja. Og en dejlig stol. Vi mangler sidespejl, skulle det så. Gadespejlet, Gadespejlet, ja. Ja, stolen der har faktisk tilhørt Christian Zahrtmann. Okay. Og billedet, der hænger ovenover stolen er malet af hans niece. Okay. Hvorfor har man den sådan sat op? Var det for, man skulle komme højere op? Ja, men altså når man fik stolen højere op, så fik man jo bedre lys til at sidde og nørkle. Ja. Men som du siger, så var der jo også i gamle dage et gadespejl. Ja, sladderspejl, som vi kaldte det. Sidde og holde øje med, hvem der gik forbi, og hvad der foregik ud på gaden. Ude på gaden, ja. Og så er det også, det er bare et rigtig dejligt sted at sidde, når solen kommer ind, så kommer det lige ind på den der plads. Så, og næste rum, vi kommer i? Ja, det er jo så spisestuen. Det er spisestuen, hvor jeg... Ja. Og så, som vi snakkede om, havde de jo 12 børn, så man kunne godt tænke, hvor i alverden spiste de henne? Ja. Og det har vi haft mange diskussioner om, fordi det her er jo spisestuen. Det var her, man sad og spiste. Ja. Så om de spiste på skift, eller... Men tror du ikke, de har haft et større bord end det der, eller hvad? Jo, det har de helt bestemt. Altså, det her, det er jo kun til 4, der er hverken udtræksplade eller noget. Og det er jo også sådan med museet hernede, det er jo ikke alle møblerne, der er originalmøbler. Noget er også noget, vi har fået doneret og fra lidt forskellige tidsperioder. Mm. Så det kan sagtens være, at de har haft et større bord, men stadig altså 12 mennesker. Så har de spist på skib, tror jeg, ikke? Ja, altså, det kan de sagtens have. Men det var her, de spiste. Og hvad er det næste her, der har du herinde? Jamen, det var så endnu en dagligstue. Ja. Og det er jo den mindre, hvad skal man sige, den mindre fine dagligstue. Ja. Det var i 1950, da museet blev solgt, så blev den her stue, den grønne stue, som jeg også kalder den, indrettet til Elna Eriksens tjenestepige. Okay. Fordi en klausul, hun havde, når hun solgte museet, eller solgte huset, var, at det skulle være museum resten af dets levetid. Ja. Men også, at hendes tjenestepige skulle lov at bo her til den dag, hun døde. Og det fik hun også lov til. Hun var kustode her på museet og stod for at vise gæster rundt. Og sådan. Det var hun ikke super glad for, kan jeg forstå. Hun var ikke en særlig social person. Men hun boede simpelthen i det her værelse. Hvor længe boede hun her? Indtil 1989. Det var længe. Det var længe, ja. Hun levede et langt og godt liv. Langt og godt liv. Ja. Og her har vi alle Eriksens. Thomas og Eriksen og alle de der. Alle bellene. Ja, her har vi jo vores udstilling om familien. Ja. For museet er jo indrettet som et levende museum, så vi har forsøgt at have al
udstilling og tekst, der sådan er meget museumsagtig i et rum. Ja. Så resten af huset føles som et hjem, man træder ind i. Men her har du udstilling med Drachmann og Eriksen og hvad der? Ja, også den her i midten, der har vi jo en buste af Drachmann og Wilhelmines guitar. Okay. Hun spillede nemlig guitar. Ja. Og det er også en af grundene til det sjal, jeg har på, som vi kalder Wilhelmines-sjalet. Det er et sjal, hun har tegnet, et mønster, hun har tegnet, fordi hun var træt af, at hendes sjal kom i vejen, når hun skulle spille guitar. Ja. Så hun ville have en måde, hvor hun kunne få det bundet rundt om sig. Så det er bundet godt fast. Det bliver siddende, når det først er på. Og det falder ikke ud, ligesom når jeg er med sjal på, det rører med om nakken. Og så har man hænderne fri til... Ja, for os så er det jo rigtig godt, når man lige skal lave noget i køkkenet eller noget, men så kan hun spille sin guitar eller sidde og skrive, uden at det kommer i vejen. Eriksen, hvor mange børn havde de, sagde du? De havde 12 børn. Ja. Og vi har jo her slægten Eriksen og slægten Zahrtmann. Ja. Fordi der er noget overlap en gang imellem. Blandt andet, som jeg sagde, med Christian Zahrtmanns søster, som jo så blev gift med den ældste søn. Ja. Så har vi jo liste over børnene og deres ægtefælle og hvad for nogle børn de fik. Og der var faktisk ret mange af de 12 børn, der ikke selv fik børn og blev gift. Men, så er der faktisk ikke nogen efter nu her? Der er ikke nogen efterlevende efter? Jo, det er der. Nå, okay. Og vi får stadig besøg af oldebørn og tipoldebørn, der kommer og ser huset. Ja. Men man kan så sige, at hende, der solgte huset til os, Elna Eriksen, hun havde ikke nogen børn. Nej. Og da hun var den ældste, der havde arvet huset, så havde hun jo ikke nogen at give huset til, og derfor solgte hun det også. Okay. Men mange af hendes søskende, der blev gift og fik børn, deres børn fik også børn. Så. Men Wilhelmine for eksempel, hun fik jo kun en datter med Holger Drachmann. Fik ikke nogen børn med sin mand nummer 2. Nej. Og Eva Drachmann fik heller ikke nogen børn. Nej, okay. Så, men det var jo heller ikke alle børnene, der blev gift, vel? Nej, slet ikke. Det var en meget veluddannet familie. Meget intellektuel familie og mange kunstnere. Ja. Og iblandt den type familie, der var det ikke unormalt, at mænd og kvinder, og især kvinder, ikke blev gift. Fordi der var en anden forventning. Okay. Man skulle ikke pleje sine forældre på samme måde, eller gifte sig ind i penge, fordi man havde nogle andre muligheder og midler. Så det gav jo noget frihed, som ikke var alle kvinder forundt. Nej, og man tænker på årstallet over, ikke? Det er helt mærkeligt at tænke på, når årstiden tænker man. Ja. At de var gamle fra 1800, ikke? Altså, de ikke skulle gifte sig og sådan noget, ikke? Jo, det var jo ret usædvanligt for den tid. Ja. Man kan sige, at de fleste af børnene er jo født der i starten til midten af 1800-tallet. Ja. Så det var jo mærkeligt noget at tænke, at de bøde ikke at gifte sig. Det er jo helt mærkeligt at tænke på, jo ikke? Ja, det... Men hvem forsørger dem så? Deres far eller forældre, eller hvad? Jamen, der var for eksempel nogle af døtrene, der arbejdede for deres far. Fordi han havde en boglade, så et sted, hvor han solgte og udlånte bøger. Sådan en slags meget tidligt bibliotek. Ja. Og det stod nogle af hans døtre for. Okay. Så de tjente penge på den måde? Det gjorde de, ja. Og når den ældste søn så overtog huset, så i mange år blev det faktisk kun brugt som sommerhus, fordi han flyttede til Sjælland. Ja. Og der var det også nogle af de ugifte, hans søstre så, som blev og passede huset, og det var så ligesom deres job. Ja. At holde orden på huset. Så. Og de boede hjemme selvfølgelig? Ja, det gjorde det. Ja. Skal vi gå videre i det køkken, som du er jo slavepippen her. Det skal der også være. Jeg har så lige de her flotte kakkelovne forresten. Hvor er de flotte? Og det er jo selvfølgelig i alle husene, ikke? Eller i alle stuerne? Ja, i alle stuerne og stort set alle rum. Alle rum, ikke? For der var jo kun, den var man jo dengang jo, ikke? Det var der, ja. Og det var kun i forældrenes soveværelse eller hos rige familier, at man havde kakkelovn i soveværelset. Ja. Ellers så måtte man jo ligge tæt og holde sammen. Ja.
Og de smukke blomster ude for haven nu også? Ja, jamen hver fredag så samler enten Lene, vores gartner, eller en af damerne i huset buketter. Ja. Og det er igen det med det levende museum. Vi vil gerne have liv i stuerne, og med vores pelargonier i vinduerne og buketter, så kan man også få den her fornemmelse af, at der er noget. Ja, der er liv, hvordan det var at bo her. Ja. Ja, det er ikke sikkert, at de havde friske buketter hver fredag dengang. Men de havde nok også friske hele tiden. Hvad er det for noget, det her? Det er så flot. Hvad er det? Det er en garnvinder og en garnsamler. Nu er den lidt i stykker, men det er simpelthen, som man samlede garnnøgler. Okay. Det var jo, alt blev jo lavet i hånden dengang. Jeg tænkte så ikke. Og når man har så mange børn, så har man jo heldigvis masser af døtre til både at hækle og strikke og brodere og kniple og hvad de nu ellers lavede. Ja, det kunne det nye moderne spil godt lære at lede om måske. Men her er flot. Og herude har du køkkenet, grovkøkkenet. Ja, vi har køkkenet herude. Kan vi starte her, hvis det er? Nej, vi skal starte. Så er du i fadeburet? Nej, vi starter herude, hvor du laver alle de her flotte ting, du laver herude, ikke? Det er jo... Er det dig, der laver alt det der? Det er det faktisk ikke. Det er min kollega Arisa, der startede sidste år, som simpelthen besluttede sig for, at der var for lidt farve her. Ja. Der stod nogle gamle urter også, der har stået i mange år, og bare blevet grå med tiden. Ja. Så for at igen få en fornemmelse af, hvordan var det rent faktisk at være her, så har hun syltet og alle de der krydderurter ude fra haven, og rigtig meget af det fra haven. Og når vi så laver et eller andet, fordi vi forsøger altid at lave noget i køkkenet for at få noget duft og noget liv, men også for at få brugt de ting, der er i haven, så stiller vi en ny ind herind til samlingen. Ja. Og så har hun en mand, der har en fabelagtig håndskrift, som så kan... Ja, for den saxus må flot. Ja, det er den. Skrev de ikke også sådan den i den tid? Jo, det gjorde det, og sådan kan jeg i hvert fald ikke skrive. Men det er ikke, når I sætter her? Det her? Jo, men altså, det her, det er jo for eksempel en rabarbergelé fra rabarber ude i haven. Den kan godt købe ud i forretningen? Så når vi har lavet dem, så sælger vi dem, og så var der lige en enkelt, så vi tænkte, den skulle stå herude til udstilling. Og lige nu, så har vi jo fingelé derude, fordi der er gang på finerne, Så nede med årstids og grøntsager og frugttræer og sådan noget? Ja, lige præcis. Alle årstiderne, ikke? Lad os mærke til, de er flotte her. Ja, jamen det er jo gammel avis. Ja. Og i gamle dage et fadebord. Man kan godt se, der står super mange ting på hylderne. Ja. Så har man simpelthen papir på hylderne. Ja. Og det her, det kunne være papir. Det kunne også være hæklet eller kniplet for at få lidt pynt. Og så er det jo meget nemmere at skifte sådan noget papir. Bare tage det af og smide det ud, end at skulle tørre hylderne af. Ja. Jeg ser noget i vinduet. Hvad er det for et jern, du har det her i vinduet? Ja, umiddelbart tror jeg, at det er til at lave mønstre med. Ja. Fordi det her er jo lavet af støbejern, som man så stiller på varmen. Er det noget, man sætter ned i noget dej, eller hvad? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg ved desværre ikke, hvad de alle sammen er til, men jeg kunne forestille mig, at det enten er til at lave mønstre med, eller til at stikke ud. Men umiddelbart vil jeg tro, det er til at lave mønstre i kager, som ser i noget dej. Men hvis der er en Bornholmer, der ved, hvad det skal bruges til, så skriv ind til ÖTV Bornholm. Det skal de være velkommen til. Ja. Fordi jeg aner det heller ikke. Jamen, vi har mange ting rundt omkring, som man tænker, kan vide, hvad det er. Ja. Fordi de kommer jo ikke med en instruktion alle sammen. Nej, det er det jo. Så, men flot. Dejligt at se det gamle køkken. Grovkøkken, eller hvad man kalder det for, ikke? Er det ikke det, man kalder det? Fadebur. Fadebur? Ja, fordi det var herude, man opbevarede. Grovkøkken, det er der, hvor man tilbereder groft. Altså, når vi nu har været ude og plukke 10 kilo finer, så skulle man have et sted, hvor man kunne stå og klargøre dem. Okay, og så har du det ikke? Jamen, når vi kan se ud i køkkenet er jo ikke særlig stort. Nej. Så, men her har vi ikke som sådan noget grovkøkken. Der er bare fadebur, så vores køkken. Ja. Men der kunne man jo også sagtens lave noget. Det kunne man sagtens, ja. Det er heldigvis et dejligt stort lidt. Ja. Så skønt at være hernede. Dejligt. Og her har I til gæsterne? Ja, jamen
Når vejret ikke er super godt, eller man er lidt bange for, at det blæser for meget, så står vores kaffe herinde. Ja. Og så har vi altid smagsprøver på nogle af de ting, vi laver. Vi laver vores egen sennep, og så som sagt fine geléen. Ja. Hvad er det sidste nye? Er det fine, eller hvad er det? Det er fine gelé, ja. Og det er den her? Det er det, ja. Og det er dig, der har lavet den? Det er mig, der har lavet den, ja. Den lavede vi sidste weekend. Så vi lavede noget fin saft, så man kan prøve at smage det, og sætte gang i noget marmelade og lidt forskelligt, for at få det brugt. Hvad er der i? Den er sådan lidt... Er det kun fint? Det er bare finere, og så lidt sukker og geleringsmiddel. Så normalt kommer lidt mere sukker i, men finere er meget, meget søde, så der er ikke så meget sukker i den der, så man kan smage den. Og kurven her har du her, kan jeg sige. Ja. Jamen, og det er fint? Det er finere, ja. Og så har vi plukket valnødder. De er ikke modne endnu. Nej. Når de er modne, så kan man bare vride skallen af. Men det er fordi, vi gerne vil lave noget valnødsnaps, og så skal de helst ikke være modne. Så skralden den tørrer lige lidt, så vi kan få den af, og så op i snapsen med stående der. Kan man så tyve snapsen? Det kan man ikke, fordi vi må ikke have lov at sælge alkohol. Okay. Men til gengæld, når vi holder nogle små events, der kommer til at være her i september, noget aftenkaffe, hvor man bliver inviteret på kaffens historie. Det er for museumsmedlemmerne. Ja. Fordi Kunstmuseet jo lukker i nogle år, så vil vi gerne forsøge at gøre noget ekstra på de andre museer for dem, der så er medlemmer. Og så har vi lavet brumbærlikør og valnøddelikør, som så man kan få til sin kaffe, til aftenkaffen. For vi vil godt have lov at servere det, vi må bare ikke sælge det. Nej, okay. Så det kommer vi ned her og siger, at I så har den der hyggelige tid. Ja. Og så kommer vi selvfølgelig ind til det køkken, du godt kan lide varer i, kan jeg forstå. Køkkenet, det er mit favoritrum. Ja. Og det er jo ikke her er dejlig varmt, den er verdens mest ergonomiske køkken. Vi kan jo se, bordpladen er ikke så høj, og komfuret er ikke så høj. De var jo også små, var det ikke? Altså sådan... de var lidt kortere dengang. Og så det her komfur. Normalt så står et komfur på en fod, så det er også lavere end det ville være. Ja. Men når man skal stå og lave et par pandekager, så går det nok. Ja, for det gør I jo. Det gør vi, ja. I laver nogle dejlige pandekager. Vi laver pandekager med syltetøj her på komfuret. Ja. Og så, når vi har sådan en dag som i dag, hvor jeg for eksempel står og laver finmarmelade, så kan man også få finmarmelade på i stedet for, at vi har haft noget. Til morbærdagen, der lavede vi morbærkompot, man kunne få på. Så det også følger årstiderne. Det kan jeg huske, jeg fik jer nede ved hende. Ja. Jeg elsker at komme herned og bare drikke en kop kaffe og få jeres pandekager. Ja, men det er også, det er der faktisk rigtig mange museumsmedlemmer, der gør. Bare kommer og sidder og nyder en kop kaffe i haven. Og det er jo det, jeg sagde også, alle Bornholm og tager 20 sådan et årskort til alle 4 museer, ikke? Ja. Og bare gå ned og hygge sig og tjekke på og gå ned og få en kop kaffe hernede hos jer i hvert fald og få pandekager, ikke? Du laver nogle pragtfulde pandekager i hvert fald. Tak. Ja. Men det er jo det, både Eriksenskov og Melstedgård kan. Det med at være et sted, man bare kan komme og hygge sig, både indenfor og uden for sæsonen. Fordi Eriksenskårds have er jo også åben mandag til torsdag, hvor den er gratis. Ja. Vi har kun åben fredag og lørdag på museet. Ja. Men mandag til torsdag, så kan man jo altid komme og nyde haven og komme og plukke sig nogle finer eller nogle valnødder. Ja. Så I har kun åbent her fredag og lørdag? Fredag og lørdag, Selve museet har kun åbent fredag og lørdag? Ja. Og resten af tiden, fra mandag til torsdag, er det kun haven, man kan komme ud? Så er det kun haven, ja. Så kommer man ind ad bagindgangen, og så... Okay. Jeg tror, haven er åben til klokken 4 eller sådan noget. Ja. Men museumsmedhjælperne er heller ikke så gode til at få låst til haven. Så nogle gange kan man også komme ind lidt senere. Nå, okay. Ja. Men du laver kun pandekager, du laver ikke andet her i? Og jeg laver masser af ting her. Ja. Altså vi laver pandekager som en standarddel, men så forsøger vi jo også altid at få brugt haven. Ja. Jeg kan finde nogle af de ting frem, jeg har lavet, hvis der. Ja, det må du gerne. Ja. Der har vi jo inde i personalerummet, som faktisk den gamle tjenestepige, der boede her. Okay. Du så, der var en skjult dør inde i det grønne rum. Ja. Den leder herud. Okay.
Og herude var der et lille bitte køkken, som så var vores personalerum nu, og et lille bitte badeværelse. Okay. Og det var tjenestepigen, hun boede i? Det var det, hun havde, ja. Og hvad har du lavet nu her? Så er du fin kun? Jamen i sidste weekend, der har vi sukkersyltet noget. Så vi har nogle pærer her ude fra haven, som vi valgte at sylte, inden de blev helt modne, for at holde formen på pærerne. Ja. Fordi når først de er modne, så er de jo rigtig bløde, hvilket er super lækkert, når man skal spise den, men så kan det godt blive lidt smattet, når man sylter den. Ja. Og så har vi finerne her, og der er noget vanilje i den her, noget kardemomme i den. Er det gamle opskrifter, du har brugt, eller hvad? Man kan sige, at jeg er inspireret af gamle opskrifter, fordi jeg sylter rigtig meget selv, og bruger den erfaring. Så det, hvis det skal være klassisk med de syltede finer, så skal der jo rom i den der. Og det er der ikke, kan jeg høre på dig? Det er der ikke, nej. Der er bare sukker og kardemomme. Men det er det, man jo brugte som dessert, ikke? Altså i gamle dage, ikke? Altså man brugte. Hvad fik man til? Jamen altså med finer der, så fik man højst sandsynligt bare noget fløde til. Ja. Flødeskum eller et eller andet. Ja, okay. Fordi fløde var noget, alle havde dengang. Og ude i gæstehuset derude, der også var en lade, der havde man højst sandsynligt en ko eller to. Ja. Så rigtig meget blev serveret med fløde dengang. Ja. Og så blev det jo også serveret med ost, og som til aftenkaffen, ja. Så har vi også, det er rigtigt. I morgen tænker vi at lave karamelliserede finer på panden. Prøve at se, hvordan det går. Ja. Og det er jo en meget klassisk karamelliseret eller brændte finer. Det er jo en klassisk både dessert, men også til ost. Det er meget godt sådan en stærk ost med sådan syltet. Ja. Men de havde jo alt ude i haven, alt til de skulle brygge i deres daglige dag, ikke? Jamen altså, haven har jo utrolig mange ting. Der er jo både krydderurter og frugter nu. Men haven var jo også meget større dengang. Ja. Fordi flere af de huse, der ligger bagved, og huset på højre side, deres grund var jo en del af haven, der i midten og slut 1800-tallet. Ja. Så der havde man jo højst sandsynligt nyttehave, en stor del af det. Og det er jo også, vi har fadeburet, men vi har jo også en kartoffelkælder. Ja. Okay. Hvor man så havde kartofler og æbler og alle de ting, der skulle opbevares. Alt det, man hele året. Ja, altså om vinteren, så man kunne gå ned i. Ja, og kælderen kan man også, den er også åben, den må man også godt gå ned og kigge i. Okay. Der er mange edderkopper, og ikke så højt til loftet. Så man skal ikke være, man skal ikke være bange for edderkopper. Nej, det skal man heller ikke være. Nej. Altså, nu er jeg heller ikke super høj, jeg skal også bukke mig ret meget, hvis jeg skal dernede og gå. Nej, jeg kan også se, at vi er samme højde næsten. Ja, næsten lige høje. Ja. Så dejligt, Camilla, du har tid til at fortælle lidt om Eriksens Gård. Jamen, det var der så lidt. Jeg synes jo, det er et dejligt sted at være, et rigtig dejligt sted at arbejde. Ja. Det er jo for mit vedkommende nærmest en måde, hvor jeg kan få penge for at dyrke min hobby, som er mad og historie, og kan jeg godt lide at nørde lidt. Og det er jo godt, at man både har sit hobby og tjener penge på at gå på arbejde for at have sin hobby. Det er ikke helt tosset. Nej. Og I er glad for at komme herned. Sådan. Du er altid glad i hvert fald, når man kommer herned. Altid smilende. Det er jeg også. Jeg synes, det er dejligt at være her. Men det skal man jo også være, hvis man skal have med mennesker at gøre, der kommer, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Det er ikke så hyggeligt at komme ind et sted, hvor står sådan en sur kone. Og ja, folk ud med grydeskeen. Ja, også det. Ja, men vi så tak her for ÖTV Bornholm, og så tak for i dag. Dejligt at være hernede på Eriksens Gård og høre lidt om Eriksen. Hvor det er en mal, der spiller altså noget, og stadig der kommer Ollebøl, som du sagde. Det synes jeg, det var fedt. Ja. Tak for herfor, ÖTV Bornholm igen, og tak til Camille. Selv tak.